Vi filmer. Når nu man skifter bøsset i svinghjulet, skal man huske, det er et porøst bronzebøs. Bøsset skal fyldes op med olie. Læg den på din tommelfinger, således fyld den op med olie. Sæt den anden ovenpå og pres. Og så vil du se, det kommer ud af alle sprækker i bøsset der. Du se, det kommer ud. Bøsset er fyldt med olie. Det skal aldrig mere smøres. Og husk aldrig at smøre højgearsakserne med fedt, når du sætter den i, for så har du ødelagt smøringen i bøsset. Så er det bare at sætte det i. Så nemt gøres det.